Fuck, man, prøv lige at se, hvis den der Torres-aflevering der, den bare havde virket før. Så er jeg fucking skuffet. Nej, fordi han har jo 88 hearts, så det kan du godt glemme. Det kan du godt glemme, sagde jeg. Er der ikke noget, du forstår? Tak. Så løber vi. Hvor er ham der, han passer i offside? Han holder kryds over af den. Kom nu. Nå, men jeg skal da skyde den direkte en gang, jeg får den tilbage. Ja, måske var han en offside. Ej, så bliver der ved med at løbe, din gik. Hvad nu? Offside? Eller hvad? Efter sådan 30 fucking minutter. Giv mig nu bare en fucking gå i ultra-offensiv nu. Så scorer han sikkert. Han var krab. Nej. Så holdt vi. Løb nu. Oh. Ja, så kommer Johan lige og løber 66 km i timen, og så får han den lige. Ja. Her. Og nu har jeg fået chance for at skrue mål der. Og fløj han lige ind. Fuck, hvor du fortjener sådan noget. Han har fucking det sygeste hold i hele FIFA Ultimate Team. Og alligevel fører jeg hele kampen igennem. Indtil 90. 20 minutter. Så er du 12 så god. Ja, Oliver, det sagde jeg, men han kan kun løbe 15 km i timen. Max. Det var ikke det, du ville. Det var bare... Han passer, så det kan passe mig gå. Nej! Fucking lortepæk! Fucking æd mine hundekiks og fucking skide mig i røvhullet, inden jeg gør det selv. Kom nu, John Terry, du er fucking dårlig. Ja! Fuck, hvor er det vigtigt. Nej. Offside. Jo. Det er det igen. Det er defensiv igen. Det skal stå op med den. Jeg er nede i defensiv. Nej, du er ultra offensiv lige før. Sådan der. Ultra defensiv. Fuck. Ja. Det hele er okay. Gud, jeg får bare høj i øjnene og sådan noget. Fuck, hvor er det heldigt, mand. Lad os gå ned i ultra defensiv, så går vi alle sammen op i angrebet. Lad os gøre det. Ja, men nu har jeg vist set det nok. Og det laver ikke om på, om du scorede eller ej. Du kan ikke må den bedre. Ja. Nej, så vælger jeg selvfølgelig den forkerte vej ud af fucking 2 forskellige veje. Ja, du kan godt glemme det der pis. Det er ikke stress mod. Glem nu, Tolk! Du har kraftet med hjørne. Ikke hjørne, ikke? Det er Silva at skrue den ind i den venstre. Ja, hold din kæft. Fuck, man, det er... Ja. Så kommer lige 36 her i angrebet. Ja, jeg har en idé, Gud. Kom, flip. Nej. Du kan godt... Ja! Nej, jeg skulle... Hvad? Du kan trykke pause. Ja, men... Du spiller ikke stå. Nej. Slå af. Så du stikker i hånden. Det er bare vente lidt. Ej, hvad nu? Jeg skulle lige sætte sådan 3 angrebet, så jeg har større chance for at det skal gå. Jeg bliver nødt til at afslutte. Ja! Nu er det væk. Og så skal vi have. Og så. Funktion. 4-3-3. Når du skal ned til 3 på, så kommer du til at fungere angriber. Jeg får den lige. Nu er der sådan 2 midtbane. Ja, fucking lige klar. Nej, skal jeg spille 4-3-3? Ja. Hvorfor er det ikke til 4-2-3? Hvorfor langer du? Og et rødt kort. Ja, men så...
så flot af. Er du klar, Oliver? Jeg flotter af lige når du kommer angreb. Er du klar? Jamen, fuck din mor. Du er ultra defensiv. Jeg er ligeglad med den film. Jamen, jeg gider ikke. Den lakker, jeg er dansker. Ja, det kan jeg da se, sådan som du spiller, mand. Så wow, så skyder jeg lige 36.000 kilometer i timen. Jeg kan heller ikke vinde. Det er også træls at vinde, fordi det er fucking bedre. Vinde har jeg gider jeg ikke. Og jeg var syg i dag.